Hej og velkommen til en video, der skal handle om forskellige teknologier til udvikling af webdesign og webapps. Det bliver en rigtig nørdet video, men jeg skal forsøge at gøre mig forståelig, så alle kan være med. Jeg hedder Christian Radja. Tak fordi du kigger med. Når jeg udvikler webløsninger, uanset om det er et almindeligt website eller et webshop eller en webapplikation eller hvad det nu er, så bruger jeg nogle forskellige værktøjer. De her værktøjer eller de her programmeringssprog, det er for eksempel HTML5, det er nogle gange Flash, det er PHP, det er MySQL, hvis det er sådan, at det handler om databaser. Men det er også JavaScript og jQuery. Og jeg er hele tiden i gang med at lære nye ting. I øjeblikket er jeg ved at lære Java-programmering. Men det der egentlig er interessant, det er ikke så meget, hvordan man bygger tingene. Der er nogen, der er meget fokuseret på, at man skal bruge Flash, eller man skal bruge PHP eller jQuery, fordi det er det, der er populært. Og man er så fokuseret på alle de her teknologier, at hjemmesiden skal indeholde, så man fuldstændig overser det helt essentielle. Og det er selvfølgelig, hvad er det, hvad er indhold til hjemmesiden, hvem er det, der skal bruge den, og hvordan er det her det skal designes, hvad er det for en brugeroplevelse, vi gerne vil have ud af det her projekt. Jeg så en sjov lille vittighedstegning fra Søren Brun og Radiserne, hvor der er en, der sidder og skal designe et website, og en af hans kammerater kommer hen og spørger, hvad skal website handle om? Jamen det vidste han ikke endnu, men han var i hvert fald sikker på, at det skulle indeholde Flash og JavaScript og HTML og alle de her ting. Men hvad website lige skulle indeholde, det vidste han ikke helt. Så start med at finde ud af, hvad er det du gerne vil med det her website, hvad er det for nogle funktioner, du gerne vil have inde på websitet, og hvordan er det så, du gør det smartest. Selvom man har en masse muligheder i dag for at lave en masse smarte og spændende ting, så er det ikke altid det, der er bedst for brugeroplevelsen. Så man skal hele tiden ind og vurdere, hvad er det for nogle af de her teknologier, man kan bruge og bygge et rigtig godt produkt på. Der vil altid være nogle debatter om, hvad der er bedst. Der er nogen, der synes, at man skal lave tingene i HTML, og inden for HTML, så skal man lave det på en bestemt måde. Der er nogen, som bestemt ikke kan lide Flash, og mener, at det er noget værd skrammel. De mener måske, at man skal bruge Silverlight i stedet for, eller et eller andet. Der er også den her, battle mellem typisk PHP og ASP, og mange andre ting. Jeg har sådan lidt det udgangspunkt, man kan ikke rigtig sige, hvad der er bedst. Der er ikke noget, der sådan er endegyldigt bedst til én ting. Som jeg sagde i tidligere i videoen, så handler det om at se på, hvad er det for en funktion, man skal have lavet, og hvordan er det, man gerne vil have lavet den. Sådan noget som jQuery, det bliver brugt rigtig meget. Det bliver brugt rigtig meget på de store sites, på Google, Facebook, YouTube, alle de her ting. Og det er rigtig godt til mange ting, men der er også mange funktioner, hvor at det er lidt at skyde gråspurve med kanoner. Fordi man kan lave tingene meget mere simpelt, meget mere brugervenligt og ikke mindst meget hurtigere. Så det er nogle ting, man skal fokusere meget på, når man vælger, hvilke ting man må bruge. Det samme med sådan noget som Flash. Jeg har programmeret rigtig mange ting i Flash og har lavet spil og ting og sager. Men igen skal man ind og vælge, hvordan er det, jeg vil bruge det her? Hvad er det, jeg skal bruge det til? Der er en del, som synes, at Flash er noget skrammel, og man kan sige, at debatten den raser rigtig meget på nettet i øjeblikket, fordi at Windows 8 sådan på den ene side i hvert fald ikke understøtter Flash umiddelbart, og at Apples produkter heller ikke gør det. Så kan man sige, jamen er det så nødvendigt at overhovedet tænke på Flash i nogle af de her sammenhænge? Og det synes jeg, det er, især når man ser på, at rigtig mange store websites faktisk bruger Flash. Rigtig mange videotjenester, blandt andet YouTube, kører deres video
tjenester på Flash. Jeg ved, at Facebook bruger også Flash til forskellige ting. Det er bare integreret i deres website, så man ikke altid lige faktisk opdager, at tingene er lavet i Flash. Men stadigvæk et rigtig godt værktøj til nogle ting. Så husk på at vælge de ting, som er relevant for dit projekt. Når jeg nu snakker om det her med udvikling af for eksempel apps på forskellige platforme og til forskellige enheder, så er det selvfølgelig også relevant at overveje, jamen, hvad for en sprog skal man så vælge, eller hvordan skal man vælge at lave ens apps. Jeg har arbejdet meget i Flash, som sagt, og har brugt det til at lave forskellige apps i både sådan mere underholdende spil og ting og sager, men også mere seriøse ting, som webshops og websites. Altså der er selvfølgelig rigtig mange muligheder for at vælge her. Trenden går lidt hen imod, tror jeg, at man udvikler i HTML5 og laver sine apps som web-apps, i stedet for at måske bruge de muligheder, der ligger til at lave apps til de forskellige enheder, Android-enheder eller Android-market og iPhones eller iPads. Problemet er nemlig, at hvis det er sådan, at man skal have sine apps i de her shops, så er der rigtig mange restriktioner fra Googles side på den ene side og fra Apple på den anden side. Men HTML er faktisk så stærkt i dag, at man kan lave sine apps i HTML. Og uanset om man skal have betaling for dem eller ej, så er det noget, man kan lave til de mobile enheder og mindre skærme og touchskærme også. Det handler bare om, hvordan man designer det. Så igen her er det vigtigt at vælge, hvilken form for målgruppe er det, man har, hvilken brugeroplevelse er det, man vil opnå. Jeg håber, at den her video har givet dig lidt mere information om de her forskellige teknologier og hvad man skal vælge eller hvad man ikke skal vælge, og hvordan man sådan ligesom skal gribe processen an. Jeg er altid glad for at svare på spørgsmål og altid glad for at netværke på Twitter, så der kan du bare fange mig. Udover det, så må du meget gerne like den her video eller synes om den, hvis det er sådan, at du gør det. Og ellers så kan du abonnere på min kanal her på YouTube, så du hele tiden får de nyeste videoer. Men jeg håber, vi ses.